I Tølløse sidder tyske soldater bænket om bordet, der flyder med snaps, vin og resterne af et godt nytårsmåltid. Fra radioens skrættende højtaler galper sejrssikre Hitler op om mod og ære fra ruinbyen Berlin. En sat soldat slår vel tilpas mave, læner sig tilbage og blunder lidt til kammeraternes festlige skvadron. Et øredøvende drøn kalder ham til dåd og bringer selskabet til tavshed. Kommandanten rejser sig træt og staver stivbenet efter aftenens druk ud mod pejlestationens hoveddør. Soldaterne smiler sveden til hverandre, halvt af drukken morskab, halvt af usikkerhed. Så flås døren op, og kommandanten styrter ind fuldt af en salve maskingeværskugler, som slår smældende mod væggen og lammer dem med øredøvende, rungende knald. I et nu er modstandsfolkene over dem. Disse uskyldige og fredelige småfolk, der til daglig ikke skal have noget klinket og bare passer deres, indtil man vender ryggen til dem. Da griber de til våben og slår til. Nu føres soldaterne ud i kulden. Overrumplede, ydmygede og frygtsomme ser de til, mens anlægget går op i flammer. Heden fra benzinbålet slår dem i ansigtet. Gid det snart er forbi, tænker kommandanten og kaster som kuld, da 5 kilo trotyl bringes til sprængning. Nytårsnat 1945 sprængte modstandsbevægelsen den tyske pejlestation i Tølløse i luften. Oplev krigsårene lyslevende, når hele Holbæk går sammen om at opføre et storslået totalteater om besættelsen i den historiske landsby. Se mere og læs mere på holbækipinsen.dk.